Jeg er med på forskningens døgn, fordi at vi har et ret fedt kognitions- og adfærdslaboratorium på Aarhus Universitet, hvor der faktisk kommer hundredvis af folk igennem i måneder og uger og år til at deltage i forskellige eksperimenter. Så det vil sige, at vi har en ret stor lyst til at invitere folk indenfor og få dem til at være med til forskning, for vi har brug for mennesker at forske i. Så en af grundene til, at vi er det, er, fordi det er en fed mulighed for at vise alle de sjove ting, vi laver frem. Altså, vi har noget ret fedt grej, og vi har nogle ret spøjse projekter. Altså, jeg er i dag for folk til at bygge Lego ind, og som jeg kan bruge til at træne en kunstig intelligens med. Så vi er fordi det er sjovt. Vi er for at vise forskningen frem, og vi er for at få folk til at komme og være med i forskningen hele året rundt. Jeg medvirker i forskningshistorien, fordi for det første er det jo rigtig, rigtig sjovt at komme her rent faktisk og fortælle om alt det, vi går og laver. Nu er vi inden for astronomi rent faktisk så heldige, at det er et af de områder, som jeg tror rigtig mange har en dyb interesse for i virkeligheden. Alle vil godt vide, hvorfor vi er her, og er der planeter ligesom vores egen et eller andet sted i universet. Og det er det, vi prøver at komme her og fortælle om, fordi vi selv synes, det er super spændende. Og så er det jo faktisk bare faktisk sjovt at komme her og rent faktisk få så mange mennesker ind, der også synes, det er spændende. Og når vi normalt sidder hjemme på vores computer, så er det ikke altid den der kontakt, man får med mennesker. Men lige snart du kommer herud og prøver at stå her sammen med mennesker, der rent faktisk synes, det her er super spændende. Så det giver også noget til en selv som forsker for at opleve det, synes jeg. Er det koldt? Det er rigtig koldt. Det er faktisk minus 200 grader. Vil du prøve? Det kommer ud af din næse. Prøv lige mig. Prøv næsen. Så lige prøv.